Vi boede i en beboelsesvogn. Man kan kalde det en sigøjnervogn, men altså det var en beboelsesvogn, hvor der var 4 køjepladser i den ene ende, og så i bord og så en slagbænk i midten, og i den anden ende var der et lille køkken med lille komfur, som holdt beboelsesvognen varm også. Altså, vognen blev købt i 43 og blev taget med på mosen. Og da det sæsonen var slut der, så blev den transporteret til Forvejle eller til Rygård, eller hvor vi nu havde slået os ned, og med heste foran. Og så boede vi i vognen hele vinteren. Og der var mange gange, at vi legede os ind på bondemandens mark, og blev boende der, og så kunne min mor gå op og hente vand hos bonden, og hun fik også lov at vaske tøj hos bonden. Og hestene, de blev nogle gange opstallet, da vi havde heste. Og ellers så blev de solgt, og så til næste sæson blev der købt 2 nye. Hvor koldt det var i den her beboelsesvogn, det husker jeg altså ikke. Men altså, vi havde jo den lille komfur i det, og min far han isolerede vognen så godt han kunne. Kondensvandet fra loftet, som ikke kunne undgås, så blev der hængt nogle sæklader op der, som kunne tage det værste.